afsnit af Maggies liv klar til jer. Velkommen, Tobias, han får en drue i galhals her ved siden af. Det går ikke. Det kan vi ikke have. I hvert fald så håber jeg, at I har en rigtig god dag indtil videre. De sidder lige og får lidt rigtig tidlig morgenmad. Men det hænger jo sådan lidt sammen, at vi ikke rigtig har råd til at bo her mere. Det har vi bare ikke, så vi skal have pakket nogle kufferter og ligesom have flyttet familien. Så jeg tænker, at vi skal lige kigge rundt, om der er noget, vi skal have med. Her er der i hvert fald noget, vi skal have med. Det er vigtigt. Så lad os lige få dem ind. Sådan, vi pakker. Og så er der selvfølgelig billederne her, vi også skal have med, som altid. Bum, digga, bum, digga, bum. Og billedet der skal vi selvfølgelig også have med. Lad os se, er der mere? Nej, jo. Alle de her plakater. Dem havde jeg nær glemt. Bum, du. Lad os pakke en kuffert eller to. Dun. Det var vist det. Altså, Maggie er jo lidt luksusdyr, hvis man kan sige det. Og hun skal på WC. Og han hilser på lille Theis, det er jo godt nok. Lad os lige få hende til at gå i bad. Og Theis lugter har faktisk brug for et bad. Så lad os lige sige badetid til ham. Lad os se, om han gider at bade os. Gider du at bade os, Martino? Vi er sjov nok. Kommer til at være i familie. Jeg tænker, han flytter med os i lejligheden nu her, når vi flytter. Så han gad godt at bade os. Det var godt. Det var godt nok et hurtigt bad, du fik taget der. Du skal også på WC. Jamen dog. Lad os se, hvor lang tid er der faktisk egentlig til, at han bliver barn. Det gør han om en dag, så jeg tænker, vi kan godt holde fødselsdag for ham. Det tror jeg ikke sker noget ved, men det er måske en meget god idé, at han lige får det her bad først. Han hygger med Martino, så det er jo godt nok. Martino Hollywood. Bade. Han får ikke rigtig noget opmærksomhed ud af det, men ja. Så skal vi på potten bagefter. Han har valgt sit Supermans kostyme. Go for it. Og hun sidder måske, vi skulle lære at bruge potte. I stedet for bare at gå ind og kigge til ham, så kunne du måske give ham lidt opmærksomhed. Anders, det er sjovt nok din søn. Men det tænker hun jo ikke så meget på. Det er ja, det fik han jo ikke meget. Jamen dog. I to da. Jeg tænker lige, vi får ham til at flytte ind. Ikke? Så det ligesom er set and done. Burde virkelig til at komme afsted? Nej, det burde du virkelig ikke. Vi burde virkelig flytte sammen. Har du lyst til at flytte sammen med mig? Yes. Dejligt. Lad os se, han bor jo med sin familie, mener jeg. En rimelig stor familie, tror jeg faktisk, de er. For det ikke skal være liv. Ja. Rimelig stor familie. Hold da op, der er da vist en alien imellem der. Hold da op. Men Martino, du ryger hen. Der er tre tømlinger, jamen dog. Pia Hollywood, Tanja Hollywood og Tobias Hollywood. Sådan. Jeg elsker det der efternavn, Hollywood. Det lyder mega godt. Og ellers så kører det jo for familien sådan. Altså, hvad kan man sige? Maggie, hun skal lære ikke at bruge så mange penge på sig selv.
Så lad os se om... Vildt begejstret. Højeste niveau i... I hvad det hedder, fitness. Jamen dog. Han har en hel masse færdigheder her. Det var da helt vildt. Damn. Jeg tænker egentlig bare, at vi flytter familien. Bare lige sådan. Flyt husholdning. Jeg kan ikke rigtig se nogen grund til, hvorfor de skal blive på den her ø nu, når hun ikke rigtig kan mere. Fonderne er små. Så lad os se. Nå. Vi skal hen i en lejlighed. Denne lejlighed. Den har vi så ikke råd til. Vi skal sælge møblerne der, så har vi så har vi råd til den. Men lejlighedens egenskaber er et feststed, og jeg tænkte, at det passede jo perfekt til Maggie. Hun elsker jo at holde en god fest, og så selvfølgelig... eller ikke selvfølgelig, den var sat ind med en skælvzone, så det... Det kan være, vi får et par jordskælv en gang imellem, men det skal nok gå. Vi skal nok klare det. Så lad os se, hvad kan vi ellers? Hvor skal vi holde fødselsdag? Det er faktisk det helt store spørgsmål. Hvor skal vi holde Thais fødselsdag? Fordi jeg synes ikke, det skal være lejligheden. Det synes jeg ikke. Yay! Hvad var det for en skygge? Glem ikke at betale din husleje til tiden. Ej, jeg vil gerne vide med, hvis det er sådan, at... tag en løbetur herhen. Ja, det er flot. At hvis det er sådan, at... det ikke fungerer, så skal de da nok få det sagt. Det tror jeg på. Men hvis vi lige hurtigt tager en lille rundt kig i lejligheden, så er den selvfølgelig Maggie-inspireret. Det er klart. Det kan vi ikke rigtig komme udenom. Så der er jo lyserødt. Det elsker hun. Det er hendes farve. Og jeg synes, den er blevet rigtig fin, den her lejlighed. Selvfølgelig hernede er det kun en stue-køkken-område. Ovenpå der har vi simpelthen værelser. Og her der har vi Maggies værelse. Parentes Martinos værelse bliver det jo så nu. Jeg tror ikke, han er den, der har noget imod at sove i lyserødt sengetøj. Det tror jeg godt, han kan holde ud. Til det her værelse, der hører der et badeværelse med. Og så har vi, det her det kommer til at være Thais' værelse, det synes jeg også var lidt nuttet. Og så har vi selvfølgelig hoved-WC'et, som bare er der. Og så har vi et ekstra værelse, som jeg tænker, har bare gjort det til et pigeværelse. Ikke nødvendigvis, fordi de får en pige, men det kunne godt være. Who knows? Så vi skal have holdt en fest, men Maggie, hun er mega træt, og alligevel går hun ud og løber. Altså, determined or what? Halløj, sikkert ansigt. Jeg synes, du skulle gå ind og sove lidt, hvis jeg skal være ærlig. Og Thais har egentlig også brug for at sove lidt. Så lige nu, der sover han bare lige i en prinsesseseng. Altså, det skader heller ikke. Martino er egentlig fint. Lad os se. Han er leverandør. Han skal have sin mixologfærdighed op, så det kunne være, at vi skulle købe nogle mixologbøger, tænker jeg, så vi er fri for at gøre det på andre måder. Så lad os se. M skal vi ned til. M. Gourmet. Hemmeligheder. Komik. Madlavning. Så vi vil være her. Maleri. Mixolog. Der var vi. Sådan der. Lad os se. Læs. Mixolog. Bind 1. Så det kunne være, at det var ham, der skulle lave kagen, muligvis. Hvad niveau er han egentlig i?
madlavning. Niveau 5, han er faktisk ret højt op i madlavning, så det kunne da godt være, det var ham, der skulle lave det. Den lille kage. Så lad os... Han kan bare lige få lov til at læse, imens vi venter på de andre forsovet lidt. Wow. Okay. Hey! Velkommen til nabolaget. Thank you. Lad os da lige invitere naboen. Vuff. Oh my god. Hvem er det? Lasse Ries. Okay. Thijs er snart fødselsdag. Yes. Jamen dog. De kommer alle sammen nu. Leo Bunde og hele beduljen. Jeg kan godt forstå, du er vred. Jeg synes faktisk lige, vi skal banke løs på døren her. Jeg kan ikke bare juhu med det hele. Ej, det kører ikke det. Henry! En lille gengang fra... Ja. Det er sjovt nok, det er kun mænd, der kigger forbi. Som om de ved, at... Gå til den, Martino. Gå til den. Hilda Iversen, helt ærlig. Klav ret over støj. Hvor er du på vej hen? Jeg synes, vi skal hilse på den nye nabo. Hun siger lidt, hey, jeg bor her altså også. Jeg har boet her længere tid, end I har. Jeg har lige flyttet ind. Øj, Maggie er oppe. Det var der faktisk ikke lige helt nogen grund til. Du er stadig virkelig træt. Stakkels lille Thijs er også oppe. Du skal bare ind og sove videre, min ven. Martino skal nok være vært. Ja, lad os se. Lad os smage på den her, hvad det hedder, frugtkage. Hvad nu? Bliv råbt af at leve. Ej, helt ærligt. Det er ikke en måde at hilse på sine naboer, bare stå og råbe af dem. Det synes jeg ikke rigtigt. Jeg håber, du kan lide frugtkagen. Det er en familieopskrift. Ja, måske. Måske. Måske vi skulle hilse. Sjov præsentationen. Sige tak for at være kommet, måske. Hvad er det? En sjov præsentation gik vist ikke så godt. Jeg er glad for, at vi fik mulighed for at snakke. Ja. Wow, Henry. Rolig. Oh my god, alle er bare sure. Det er ikke fair. Nu prøver at være gode naboer her. Sig tak for at være kommet. Han keder sig. Oh my god. Han er kedelig samtale. Hvad har han af musik, elsker, kreativ, temperament og smags essens? Oh my god, han har 8 dage til han bliver gammel. Det skal vi have gjort noget ved. Jeg tror lige, vi laver en lille cheat. Så han muligvis bliver... Hvad hedder det, så han bliver... Altså helt... Altså voksen igen. Han er sådan lidt... Hvorfor bor du i sådan et lyserødt hjem? Jeg troede, du var mand. Og ikke en snitsel. Kom, det er ikke mig. Det er min kæreste. Og lad os se, hvor frisk er de. Ikke super friske, men vi skal altså have holdt. Oh my god, alle er bare så deprimerende at høre på. Lad os lave en hamburgerkage til Thijs. Det tror jeg, han ville sætte pris på. Hvis jeg skulle være ærlig. Og imens har vi mandeklub her. De kan jo tage en flaske vin og nyde den. Hvorfor er det, at du står og laver det oven i kaffemaskinen? Jeg mener, du har et helt frit bord der. Du har et helt frit bord der og der. Men nej, kaffemaskinen er det bedste valg, åbenbart. Ja, det er ikke til at blive klog for folk. Thijs er oppe. Lav i blæen. Hvorfor er du inde og væk din mor? Du kan gå herned.
Gå herhen. Snak med en masse fremmede mennesker. Han er på vej ned ad trappen. Langsomt, men sikkert. Nå. Hils på Henry. Snak med fremmede. Goddag, goddag. Jeg synes, at han skal rende nøgen rundt. Tag tøjet af. Min ven. Do it. Mad til os. For flinkt. Ej, det er så ikke mad til jer. Det er fødselsdagskage. Yeah, han retter nøgen. Løb, løb. Ej, du skal ikke gå ud på gang. Oh my god, så går han ud på gangen. Nøgen. Hvor er han henne? Han retter væk. No! Oh my god, der er romantikfestival. No! Han er på vildspor. Hvor er han? Hallo, lille ven. Oh my god. Dreng på vildspor. Nøgen midt ude på gaden. Nøgen til romantikfestivalen. Bare hen. Hej. Jeg er nøgen. Jeg kunne godt lige tænke mig, at du faktisk gik hjem igen. I stedet for. Vi er virkelig glade for at have sådan nogle gode naboer som dig. Okay, tak. Tak skal du have. Du burde virkelig have kommet afsted. Ja, ja, det burde du. Lad os få Maggie til at stå op. Vi skal have holdt fødselsdag, of course. Men vi skal jo lige først og fremmest. Vi kender alle Maggie. Hun skal have planlagt noget tøj. Så det skal vi have gjort som det første. Det er vigtigt, når vi holder fast, at vi skal beklæde os efter lejligheden. Så. Vi skal ind i vores festtøj, selvfølgelig. Det var så det sidste, vi havde på. Det skal vi ikke have på igen, fordi hun har aldrig det samme ting på to gange. Så meget kan vi blive enige om. Så lad os se, hvad skal vi have den her gang? Altså, det er jo lidt mere sofistikeret, måske. Nej, det vil jeg ikke kalde det. Hvad med? Nej. Hvad med den her? Vi kunne også bare tage sådan en omfroer, så man lige kaster hendes hår hen. Til siden, det kunne vi også. Hun kunne også få en høj hestehale her. Nej, nej. Lad os se, hvad har vi ellers? Hvad med? Ikke nogen af dem her. Jeg vil godt. Det kan godt være, at hun får sindssygt langt hår her, men hun har fået sat nogle extensions i, tænker jeg. Så skal vi have lavet noget makeup til os. Og jeg har hentet en lille smule makeup. Ikke det vilde. Bare lidt, for vi kunne se noget for skelligt. Så jeg tænker, at vi kunne, ja, altså give hende noget fancy pants. Noget. Lad os nu se, om der er noget, der overhovedet tiltaler mig. Det er jo det. Så lad os se. Den er så faktisk godt ud. Ja. Det kan hun godt have på. Eyeliner er der også en, jeg har hentet. Jeg tænkte, der kunne være lidt smart til hende. Den der. Og en læbestift. Of course. Der tænkte jeg, hun var lidt mere sådan big læbe. En stor læbe. Nej, ikke den der. Vi kunne godt køre lilla. Det kunne vi godt. Jeg ved ikke, om det skal være sådan helt. Ved du hvad, vi kører lilla. Det er nyt. Hun skal altid prøve noget nyt ud, tænker jeg.
en lille smule blush, måske. Nogle øreringe. Og en lille choker, tænker jeg godt, hun kunne have på. For at gøre det lidt fancy. Et par øreringe. Hold da op. Ved du hvad, jeg begynder at kan lide, hvor det her det går hen. Hun er jo lidt anderledes. Skal altid klæde på til en til lejligheden. Hun skal i hvert fald ikke have det der på, det er helt sikkert. En kort kjole måske. Den nye. Nej, ikke den nye. Den er ikke pæn nok. Nej, heller ikke den der. Nej, den der ser jo spot dum ud. En lang kjole. Kunne også være sagen. Aha. Den der kunne faktisk godt gøre det. Den er ikke gal. Lad os se. Den er sådan mere... Det ved jeg ikke. Anderledes. I grå er den faktisk pæn til hende. Jeg kan godt lide, at hun lige tager det her ekstra skridt og så nogle lidt lilla pumps nedenunder. Ja. Har vi noget armbånd, som hun kunne have på? Sølv? Nej. Hvad med det der? Nej. Jeg ved ikke helt, det passer ikke helt til, som om... Den der gør, den er sådan lidt mere brun. Hvad, lad os lige kigge på det resterende makeup og sådan noget. Det tror jeg godt, jeg vil ændre, nu når man lige kigger på det. Man kunne tage en anden farve choker måske. Ikke pastel. Ikke pastel. Og grå bliver også bare for gråt. Nej, godt. Ja, jeg kan godt lide den lilla choker, så øreringene er for meget. De er alt for meget. Dem fjerner vi. Og så lader vi det lilla makeup være, så hun ligesom har sådan en all over ting. Ja. Ja. Det går vi med. Så skal vi have Martino. Han har også en masse forskellige outfits. Hans fest outfit her, det skal jo også gerne passe, tænker jeg. Jeg kunne forestille mig, Maggie, hun klædte ham på til lejligheden. Han kunne godt få den der på sådan lidt mere fornemt, måske. Og så nogle jeans. Ikke dem der. Jeg tænker, at han skal have noget, der passer lidt til hendes stil også. Så nogle grå måske kunne gøre det. Ja. Yeah. Ja, yeah, det gør vi. Det gør ikke noget, man kan se billedet. Det synes jeg ikke gør noget. Og så nogle pæne sko. Selvfølgelig skal vi lige have noget sock i lock indenunder, fordi man kan se hans tæer. Og hvad det hedder. Hvad med lille... Party Animal her. Lad os se. Har vi noget lilla til ham? Ja, vi har en lilla polo, tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg er gået i lilla tema. Det er jeg. Ej, den er lidt sød. Der er ræve på. Det tager vi. Sådan der. Yes. Familien er klar til party. Og så kan vi holde festen. Det ved jeg ikke. På en karaoke bar måske. Det tror jeg vi gør. Så kan han synge karaoke, når han bliver barn. Nå. Lad os få Maggie til at holde en fest.
Jeg kan godt lide, hun keder sig. Du har lige været ude at shoppe tøj, og så keder du dig. Det er flot. Vi skal have en fødselsdagsfest. Fødselsdagsfest. Fødselaren, det er Thijs. Og vi har Maggie og Martino og Grace. Og Alina selvfølgelig, Jakob Elfenben, Rikke Elfenben, Ras, alle der hedder Elfenben. Karl, lidt legevenner kan vi godt have også. Maj Larsen har hun åbenbart ændret navn til i stedet for Elfenben, så hende skal vi også have med. Hold op, vi kender mange. Thomas skulle måske også med, fordi han er jo erfaren, tænker jeg. Underholder det tror jeg ikke, vi behøves. Så lad os se. Vi skal ikke i en park. Bowling? Nej. Natklub? Nej. Hvorfor har vi kun caféer her? Nå. Så må vi jo tage den her stjernesalon. Det er også fint nok. Så gør vi det. Det er jo også. Jeg havde egentlig tænkt, det skulle være den anden, men det er okay. Vi tager den her. Der er også karaoke-mulighed. Så tager vi det. Så kører vi. Der er egentlig dækket op til fest her. Så det vil jeg faktisk ikke gøre så meget ved. Og måske alligevel. Jeg ændrer mening, ikke? Vi ændrer lige stolene til lilla, tænker jeg. Så det ligesom passer. En rimelig mange stole, vi skal ændre lige pludselig her. Men godt, de er i lilla også. Så kan vi altid få gjort det. Det er meget forberedelsesafsnit, det her, synes jeg. Det er okay, det går. Lad os se, bordene, dem kan vi så gøre grå. Så de også passer ind, selvfølgelig. Og så kan vi gøre blomsterne blå, måske. Så passer de også ind. Blå! Og den her kan vi så gøre sort og lilla der. Og det er vist det. Mere vil jeg ikke gøre ved det. Jeg synes, det er et fint nok sted at holde fest, party. Måske vi kan få Martino til at, du ved, synge lidt pop. I aften bliver sjov. Vi kan få hende til at servere for alle. Vi har lidt penge at gøre med nu, så det kan vi lige så godt. Og så kan vi tage noget grøntsagsting. Oh, she is looking good. Lidt rock-agtig. Halløj. Det ser godt ud. Hej alle gæster, familie. Alt godt. Måske du skulle hen og tage en portion mad også. Wow. Oh yeah, Martino, go. Go for it. Og her har vi så fødselsdagskagen. Så måske vi skal have hende til at snakke.
af folk. Hej. Looking good. Prøv at gøre et godt humør eventuelt. Lav drinks. Kan vi bestille drinks? Bestil yndlingsdrinken. Åh, du ser også sød. Det er som om vi mangler lidt noget musik, hva? Lad os få noget pop ind. Har han egentlig kærlighedsforhold til andre? Nej, han har kun kærlighedsforhold til os. Måske vi skulle hilse på los familios. Hvad laver alle herhenne? Nå, det er fordi følelsesbarnet er der. Åh. Lille Thijs, altså. Han går bare en tumling rundt. Har jeg inviteret hende? Det har jeg nok. Hvad, lad os få hende til at danse. Hey Malle! Vi har vel fået spis kage. Det kunne være, at vi skulle, i stedet for at danse, det kunne være, at vi skulle få pustet de her lys ud. Thijs! Din tur til at puste lys, min ven. Come on. Hallo? Der kommer hun med ham. Yay! Det er så meget billedtid. Yay! Skete et eller andet. Woohoo! Mere skete der ikke. Okay, han har fået motoristisk og kreativ og social niveau 2. Lad os se. Han har fået mental vidunderbarn. Det ved jeg så godt nok ikke lige, om han er. Hvad legesyg og kvik. Ej, ved du hvad, vi tager bare ved under barn. Det er lige meget. Jeg synes, vi skal gøre ham sådan lidt dog, måske. Eller tjusket. Og ikke ligefrem fordi, at han er en god simmer. Er vi blevet enige om. Han kunne også være led. Er det måske også bare ondt. Ved du hvad, vi gør ham dog. Nej, det gør vi ikke. Vi gør ham tjusket. Ja, vi gør ham tjusket. Wow, han har solbriller på. Hallo? Hun er bare sådan ligeglad ud. Okay, vi er gået. Hej. Lømmel. Jeg kan godt lide, han har... han har, hvad det hedder, han har solbriller på. Det er lidt fancy. Der er en, der danser. Det kunne være Maggie, hun skulle være den anden, der dansede, hva'? Så kan vi få Martino til at danse også. Dance. Oh yeah. Tag et stykke kage, Martino. Nej, ikke pakke i madpakke. Tag kage. Og kage. Der er en, der har et æble. Jakob.
Maggie, hun er væk. Hun er sådan, nope, jeg gider ikke sidde med alle andre. Det er heller ikke, fordi alle sidder oppe i baren. Hold op, det ser faktisk godt ud, det her. Det skal jeg totalt meget lige have et billede af. Det er bare action her. Ser godt ud. Snak med Alina. Ja, det kunne du godt. Åh, Alina, hun er så sød. Garnartøj, ja. Det var lige noget, han kunne finde på at gøre. Hold da op, hans manerer er godt nok langt nede. Damn. Han bliver ikke den bedste simmer, det gør han ikke. Wow, hvem har vi her? Sofie Christoffersen. Åh, han er død. Han er helt wasted på sin egen fødselsdag. Altså, så ved man, så er det en god. Så er det en god dag. Ah, det er en, hun kender. Okay. Hej. Hej. Hvor er Maggie henne? Nå, hun kommer gående der. Sassy, som hun er. Og tager en anden drink. Yes. Hen og snak med familien. Sådan lidt, hey. Hey, family. Grace, hun går bare helt amok af hende. Hvem er du? Simone, okay. Hun hakkede da lige helt vildt der. Gud. Yay! Det var en dårlig fødselsdag. Ærgerligt med festen, men du har trods alt fået en bog af en af gæsterne. Den ligger i husholdningsinventarlister. Ja, en bog. Sikke exciting gave at få, det må jeg sige. No. En bog. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, Thijs. Det er klart. Du kan ikke være nogen steder uden at lave rod. Det siger sig selv. Så er det vist hjem. Hjem med os alle sammen. Og dig, Thijs. God. Og Maggie er selvfølgelig altid den, der går senest hjem, eller hvad? Hvem har vi her? Er det Arne? Arne! Et gensyn med Arne som spøgelse. Halløj. Han kigger med fra graven, så meget kan vi sige. I hvert fald så håber jeg, I har nyt at se med i det her afsnit. Jeg slutter det nu, da det er blevet lidt længere end normalt. Til gengæld håber jeg, I får en rigtig god morgen, middag eller aften. Og selvfølgelig, at I husker at passe på jer selv, og så ses vi næste gang. Indtil da, hej hej!